Godmorgen, godmorgen. Nu er det fredag. Fredag? Det er fredag, det er fordi vi har fri jo. Nå, ja. Det er en stor bededag. Så vi har lige spist vedder. Vedder? Varme vedder til morgenmad. Mm. Det var hyggeligt. Ja. Malika, hun har lidt ondt i halsen. Ja. Men derfor skal vi stadig ud i dag, ikke? Jo. Kan du huske, hvor vi skal hen? Øko... Ja. Et eller andet. Økolariet. Økolariet og... Ja, først starter vi med økolariet. Der skal vi ind og se, hvad det er for noget. Ja. Det ligger her i Vejle. Mm. Vi har faktisk kun set lidt billeder på nettet, så vi er lidt spændte. Ja, jeg er meget spændt. Jeg har ikke set billeder engang. Nej, det er mig og Misha, der har set billeder, ja. Og så bagefter, så kører vi hjem, og så smører vi en madpakke. Mm. Og tager tæpper med. Og frugt og lidt drikkelse. Og så kører vi til Masby, tror jeg det hedder. Masbyparken. Masbypark. I Fredericia. Hvor der er noget, en kæmpe legeplads. Og der er noget... Kæmpe legeplads. Og så er der noget... Tager vi dage med? Aktiviteter. Ja, Masbyparken gør vi, tror jeg. Okay. Men ikke en økolariet, der må vi komme ind. Der er det jo indenfor. Jeg ved, ja. Jeg ved heller ikke, om du vil have Carla med i Masbyparken. I Masbyparken, men ikke i økologeriet. Nej, fordi der skulle du gå og bære på hende. Ja. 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 Men det er i Masbyparken, jeg ved, der er en kæmpe legeplads, og så er der er noget vand. Og der er noget, sådan nogle forskellige aktiviteter til børn eller sådan noget. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Men vi har ikke set det før, så det er jo helt nyt. Ja. Men vi filmer lidt på turen. Lina, jeg har været bad, men der har jeg slet ikke mere. Vi har lige sprøjtet sådan noget balsam spray i hendes hår. Ja, jeg fik den op med lidt balsam i. Ja, god idé. Fordi det var lidt svært at få hendes knuder ud. Det var lidt meget svært. Du havde det store knuder i nakken. Ja. Men vi fik løst det. Det gjorde jeg. Mm. Ja, det gør vi. Ja. Sammen kan vi løse alt. Det kan vi. Ja. Jeg kan ikke gøre det. Du kan lave sådan en blomst. Er der nogen af jer, der kan det måske? Ja. Kan I rulle med maven? Det kan jeg. Ej, det kan Malika også, ja. Det kan Misha også. Mm. Jeg har lidt svært ved det nu. Min mave, den er for stor, så det er bare sådan en pølse. Den kan ikke rigtig rulle nogen steder. Det er bare sådan en aflang pølse, jeg har på maven. En oksepølse. Eller en svinepølse. Ja. Nå, vi filmer lidt på turen. Ja, det gør vi. God dag. God dag. Så er vi her. Den har vi. Økolariet. Oplevelsescenter. Ja. Må jeg skal prøve den med hamsterhjulet? Ja, det skal du i hvert fald. Og må vi skal også lade på sig bag. Prøv at komme over. Så stil dig kø her, skøn. Så du kan... Okay, jeg sætter min... Må jeg krydse? Jeg holder den. Må jeg krydse? Okay, jeg tager lige alle sammen ud. Ja. Tak. Nej, du skal være sovet imens. Jeg vandt! Du vandt! Nå, skal du prøve at gå? Der hænger en sæl. Vi har lige fået at vide, at vi kan
facetime med en fisk her nu. Facetime med en fisk. Nej, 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 nej. Det er creepy. Vi er sådan under havet i Vejle. Ej, det er mærkeligt at gå på det her. Ej, det er sådan noget. Ej, det er virkelig mærkeligt at gå på. Det er som om man går på havet. Jeg tror, vi venter med at gå lidt ind. Livet af balance skal tilbage i fjorden. Nå, det er Vejle Fjord under. Hvad er det, han sagde? Prøv at se derovre. Ja, selvfølgelig. Nå, du kan høre et eller andet der. Det lyder som om det hele rykker, ikke? Hvad sagde du i den der? Ja, han er stadig ikke svært. Der er også en der. Hvornår fandt du blomsterplante? Ej, facetime med en fisk. Jeg vil selv vælge. Der er Hanne Hav. Facetime med en fisk. Det vil jeg prøve, skal. Så søstjern. Hashtag 92. Snakker du med den? Ja. Ja, du står her, ja. Hvad sidder søsteren? Prøv at trykke et nyt nummer op, skal jeg? Hashtag 90. Det er Ragnar Rødhej. Hej hej. Han er lidt sjov. Ej, der er en, der har tabt en mobil. Nej, det tror jeg ikke, du skal spænde. Ja, der er små fladfisk. Så synes jeg, at de bare fanget i plastik og sådan noget. 100.000 dyr dør på grund af plastik i deres maver. Med plastik i deres maver. Det er forfærdeligt, jo. Ej, jeg kan prøve at se, at det er plastik. Ja, ej. Det er menneskerne, der er nogle svin, du. Tænk på, hvor mange dyr, der dør. Er min tur? Se, hvem har her? Den har det. Og så kan man se, at de har plastik i deres maver. Ej. Det er nok så mange. Usynlig forurening. Prøv at trykke på den. Mikroplast. Usynlig forurening. Hvis du har plast i havet, kan være på størrelse med cellerne i vores krop. Det er faktisk lidt voldsomt at tænke på, ikke? Så kan man se, hvor mange fisk der egentlig har plastik i maven. Vil du holde den? Men det er også det, der står derovre. Det er usundt for os jo også. Hvor er det sundt for fiskene, ikke? Prøv at se, hvor meget skrald. Derfor er det vigtigt altid at smide ting i skraldespanden, ikke skal? Det er mig. Det er mig, det er vandmænd, det der.
Er det ikke røde kanter på vandmænd? Jo, jo, de har også røde tråde nedad. Ja. Det der, det er vandmænd. Det kan tage op til 450 år, før plastikflasken er nedbrudt. 450 år, hvor mange generationer der er. Ja. Ja. Hvad er det her? Plastikchancer. Hallo, hallo? Du skal have begge på ørerne. Ja. Okay. Men jeg synes faktisk, det er pisse uhyggeligt at se alt det skrald der, ikke? Ja, for der er skrald med til. Ja. Ja, det er godt, du er skraldemand, skat, så du kan fjerne alt det skrald. Hvad er det? At 2 ud af 5 sild har... Har hvad? Har mikroplast. I maven. Ej, forfærdeligt, ikke skat? Prøv lige at stikke hånden ind og mærke på skindet. Nej, der er ikke. Ej, mærk lige. Tøjer, der står mærk på skindet. Må det lide? Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg tror ikke. Ej, må gøre det nu bare. Jeg har rørt. Må prøve at gøre det herovre. Ej, prøv det lige at gøre. Nej, jeg skal gør det ikke. Sådan noget, det gør jeg ikke. Prøv at gøre det herovre. Prøv at gøre det helt inden. Ej, det tror jeg ikke. Må jeg mærke? Prøv at gøre det herinde, mor. Prøv lige at passe på. Prøv lige at passe på. Mærk på skindet. Må gøre det inden, helt inden. Bare gør det, hvis du skal mærke skindet. Bare gør det. Jeg har mærket skindet nu. Jeg tør ikke. Jeg har mærket skindet. Jeg tror ikke, det. Nej. Jeg tror bare, det er for at mærke. Ja, det er en revs skind. Og her. Hvad er det der? Hvor pænt det ud. Det ser mærkeligt ud, mand. Ja. Hvad er det der? Ej. Jeg er bange for, at jeg falder hele tiden. Rød fluesvamp. Malika? Jeg er her, skøn. Ej, hvad grej så. Er der dyr herinde? Det tror jeg. Ej, man kan kigge ind i de der. Malika, prøv at kigge ind. Ej, mor, der er frøer. Mor, der er halve tusser her. Hvad er der her? Det er en mand, der står og snakker. Ej, så føler man lidt, at man er inde i en skov, ikke? Men det er så prøv at se uden her, skal den? Nej, det tror jeg ikke. Der er også en rev deroppe. Men det kan. Egetræ i Danmark er blevet over. Ja. Egetræ. Hvad laver I? Er vi inde? I sådan der. Spejl? Ja. Jeg ved, kan du ikke se det her, mor? Nej. Prøv at kigge herhenne. Herinde i hjørnet, der er støv på. Men man kan jo tydeligt se, at lyskæderne er hæftet fast hele vejen ned. Ja. Det ved jeg godt, men der er stadig glas derinde. Uh, man får lidt højdeskræk, ikke? Ja. Jamen så... Hvad hedder det? The Ring? Kommer hende der med det sorte hår nede foran. Følte du, du fik noget i hovedet, skat? Ja, jeg var mange flot i bagen. Den her vej. Vi
minearbejderne. Du står foran, så folk ikke kan læske. Velkommen til minen. Der er miner, der er. Ja. Nej. Nej, nu kommer vi tilbage. Det skal vi ikke. Kom. Gamle ting. Sådan hjemme, solarie. Kommer begge to. Du kan bare dreje hurtigt, skat. Hvor er de henne? De ligger der i hjørnet. Jeg tror ikke, de kan komme op. Så skal du dreje hurtigere. Det er for vant til. Kan du gøre det, skat? De her kommer der. Og nu kommer de op. Ja, mere, skat. Så er der børneindgang, man lige kan. Organisk affald. Der er børneindgang her. Her. Er det så voksenindgangen? Hvad er det? Ej, jeg kan ikke lide at træde på det der. Hvor blev det nu med? Hvad er det derinde? Det var bare det der, hvor vi var inde. Ej, der er dit arbejde, skat. Det er du kan godt lige have været dig, der stod der, ikke? Ja. Men det er en gammel bil. Ja. Og det er lige det arbejde, der er for hjem. Ja. Hvor? Vi ser, om du kan bestå sådan en test der. Skynd dig. Jeg skal ikke skynde mig. Hvor skal det hen? Du har, jo, du har 12 sekunder til at vælge. Hvorfor ikke? Åh ja, rører du ikke? Næste. Du har sekunder. Det ved du godt. Og hvad? Organisk. Det er papir, skat. Er det græs? Det er jo papir. Pap og papir jo. Hvor skal det hen, skal? Hvad fanden har vi? Storskål. Det er farligt affald. Nej. Storskål. Det var det så ikke. Fast. Ja. Det er pap. Det er herover. Det er herover. Det er ryggen. Okay, du har flere forkert end du har rigtige. Og du skralde, mand, skal han. Du fik 3 ud af 7 rigtige. Det var ikke meget, der trykker. Nå, det er fordi hun går og trykker. Det gør jeg ikke noget. Vi har prøvet en gang. Ja. Det er farligt affald. Organisk.
gavepapir. Det er vel plast? Nej, det er derovre. Er det stort skål? Det er papir, ja. Det er papir, ja. Og... Yeah! High five! Den vil ikke få tage en anden skam. Ja, det er sådan en dårlig. Hvad har du fanget? En krabbe. En krabbe. Bolivia. Misha, skal vi prøve de briller der? Hun kan ikke se den. Så skal man trykke start eller andet. Ja, og så skal den vende. Den vender rigtigt. Der er stadig pænt stort. Er der noget, man skal trykke på væggen, eller sådan noget? Nej, prøv at tænke. Hvad laver du? De prøver at starte den. Skal man trykke på begge sider på samme tid? Den åbner. Jeg har ikke mere batteri på. Den har 100% på. Nej, der burde være batteri på hele tiden, for hele dagen. Dagen er kun lige startet. Kan du se noget? Nej. Der står ikke rigtig noget nogen steder. Så bare prøv at lade den være, tror jeg. Men prøv at lade den skænde. Den lyser jo grøn, så den burde være der. Ja. Prøver vi lige at holde den inde. Det er mærkeligt. Der er åbenbart helt sort i regnskoven lige nu. Det vil også med tid. Ej, der er de der laver. Ej, jeg ser gulvene. Det må jeg gerne, ja. Og dem har vi haft mange af derhjemme, hva'? Ja, mere. Ja. Kan du huske dem? Mm. Nej, tak. Som foder til at hjælpe os, når det er dyrt. Ja, vi havde skægge dem. Misha, er det okay? Det er nem foder at dyrke. Jo. Det må man sige. De er gode til at formere sig. Ja. Og så blev de til biller, kan du huske det? Ja, det gjorde de til ja. Det er jo sjovt, og så er sådan en stor melorm, der er så blandt til sådan en lille bilde. Ja. Ja, præcis. Men det var sjovt nok, for den gad den faktisk ikke. Nej, ikke billerne. Nej. Kun melormene. Det var kun melormene. Ja. Det var meget kredsen. Ja. Skal jeg hive den ud? Ja. Der står melormene. Det er hakket. Tørre melormene. Tak. Jeg vil også sige en. Okay. Hvad det? Lalalalalala. Mad, klima og natur.
Jamen, jeg har set det. Det er fedt gulv. Skal vi ikke have sådan en gulv hjemme i stuen? Ja. Prøv at se. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg så ikke set. Det er det, der er fedt, jo. What? Men jeg har lige noget, du også skal prøve. Ej, der er rotter. Ej, hvor er de søde. Hva? Hvad skal man? Du skal bestikke hænderne. Når man ikke glemmer at trække kloakker. Jeg gør det hurtigt, mor. Jeg tager ikke. Jeg tager ikke. Mor, der er mennesker her. Så gør du det. Nej. Du skal jo være den voksne, ikke? Og så vise, at vi godt tør. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Swaggy. Skatter, kom. Kom lige. Du bliver sådan sådan. Jeg er ikke stadig kendt for ham. Jo, skal. Du er skraldemand. Ja, du skal stikke mærke. Nej, det skal jeg ikke. Jo, mærk nu lige. Skal. Nej, jeg gør det ikke. Vise dig som den voksne. Ja, det gør jeg ikke. Men lige gør du det. Nej. Nej, det tror jeg altså ikke, der er, fordi det må de jo ikke sætte. Nej, det er noget glat noget. Det er ikke en rotte. Så mærk det lige igen, hvis det bare er noget glat noget. Den bold. Er det en bold? Det er en bold, der ligger der. Hvad med der nu? Jeg får sved på panden. Det var noget pelset. Jeg kan også. Prøv lige igen. Stille og roligt. Det er ikke en rotte i hvert fald. Jeg får helt svedtur på. Det er bare affald. Det er affald. Men hvordan kan det være pelset? Det kan jeg ikke. Jeg skal ikke gøre det. Det er bare affald. Og hvad med det? Det er en af en bold. Den er der ikke. Hvad? Den er der ikke. Nå, så har jeg fået skubbet den ind. Jeg kunne mærke en bold. Jo, det er bare den der nede. Undskyld. Jeg troede, det var dig, jeg havde skubbet, så jeg sagde undskyld, skat. Så er drengen der. Ej, der fik jeg helt hjertebanken og svedtur. Der er en rotte her, skøn. Kilometer kloakrør i Vejle Kommune svarer til afstanden fra Vejle til Rom. Det er bare kloakrør. Det er kloakrør, ja. Skal vi prøve det her, Skøn? Det talende toilet. Er vi enige om, det skal have? Ja. Nej. Ja. Toiletpapir. Fik du lort på hænderne? Nej, men jeg kunne mærke, der var... Ja. Den er altså pænt, den ligger den rotte der, ikke? Ja. Der var de sødere, de andre. Ja. Der sidder Malika og far derinde. Jo. De er taget på tur. I kloakken. Og så er det sådan noget, hvor det bevæger sig. Hej, der røg en telefon. Nej. Ad. Nej, der røg der noget. Ja, her har vi været. Her har vi været. Jeg tror, vi har. Har vi været overalt nu? Det tror jeg. De hænder, det var da min mine. Ja. Hvad er det for noget, det der skal? Det aner jeg ikke. Du drejer bare? Ja. Nå. Ej, der er dejligt køligt herude, hva'? Ja, det er rart. Hvad er det der? Det er vand, der man lige kan pumpe ind. Nå, du pumper vand ud. Ja, det er så det er dig, der pumper vand til dem? Det ved jeg ikke. Det er det. Så kan jeg godt fiske et skat. Prøv den anden vej.
Det sker ikke rigtig noget, nej. Min new best friend. Det er one cow and two cows. One cow and two cows. Hvad går det ud på, skat? Man skal fylde noget op. Og så skal vandet løbe hvorhen? Nå, ned i det der? Ja, men det vil jeg gøre. Det skal ned derovre. Nå, så skal det komme den her vej. Ned her. Jeg Jo, det kommer her vandet, Malika. Det kommer stille og roligt her. Jamen, det er fordi, at jeg har lukket for dem. Ja. Så jeg går lige ned og drej på den der nu. Nej, jeg tror bare, det er sådan, der giver fuglelyde og sådan noget, jo. Men der er over? Nej. Det er den der, der giver fuglelyde. Ja. One cow and two cows. Det er min koven. Det er muligvis en meget sød ko. Three cows. Three cows. Three cows in one place. In one place. Same shit again. Ja, prøv. Bad. Ja, fald lidt. Fald lidt. Jamen, du gav den også et ordentligt ryg, hva'? Spar årligt 6.000 kilo CO2, hvis du drøber flyrejsen til Thailand. For i stedet at tage på cykelferie i Danmark. Det er altid startet. Jeg kom bare ikke af det. Jeg kunne bare ikke lige helt sådan hjælpe. Ej, du er mega god. Jeg kunne ikke komme op på en her. Et talende billede. Fremtidens vejle. Hvad? Fremtidens vejle. Hjælp, der er vand i en kælder. Det er den, der kigger. Ja, den laver vi om til vandet. Altså vandstart knap. Det er... Den der. Ja. Og så... Ej, dansk, ikke? Ja. Og så OK. Der står sgu da ikke ro-koden. Nej. Det er det lidt tykket. Vi står her. Jeg vil det. Ej, der er en lille rotte. Det kommer altså ikke, men de kommer sejle. Ej, Misha, prøv at komme og se. Det er en rotte, der skal fange ost og sådan noget. Ej, nu... Døde, du skal... Er det vand, der kommer ned? Ja, det er vi har flyttet en masse jord. Jeg har altså været en del simpelthen. Jeg tror ikke, det er helt sådan. Det er flat. Ja, det er helt sådan. Hvordan kommer man så op? Står det ikke der på starten? Hop, det er A. Det er AA, dobbelt A, så skal du bare hoppe ekstra højt. Vil du også prøve, Malika? Det kommer ikke over. Bliv ved med at trykke af. Ja, det gør jeg også jo.
Ja. Skal jeg ringe til? Du skal lige starte for hende. Og så... Okay. Åh, du kom da langt op der. Nej. Du var med igen. Ja. Madpakkerummet 3D-studio. Det var så vores dag på økologiet. Det var hyggeligt, og nu regner det. Men det var vildt hyggeligt. Kan du sige tak for i dag? Malika?